Jeg ved en lille kusse, jeg siger ikke mere. Den findes i en skede, et sted som ingen ser. I kussen er der unger, og kussen den har du. Den smasker og den slupper, og den er tryg og lun. De to gamle nosser, de flyver tit omkring. De tjer sig som nogle tosser og flyver rundt i ring. For pikken han vil bolle og skyde en kat mere. Og kussen hun vil slikkes til de par de ser.